Vi er tilbage med noget mere Farming Simulator. Det kan du lige bande på. Jeg troede egentlig, at jeg havde lavet en episode 9. Det havde jeg ikke. Det havde jeg ikke, Charlie. Det er noget for, fordi jeg ikke har trykket fucking optag. Så det gør vi nu. Nu er vi sikre på, at det kører. Det håber jeg i hvert fald. Vi har sat den der gang derovre. Majtas kan køre ned på den anden mark. Vi har næsten tømt drivhusene. Og vi skal have samlet lidt græs. Vi skal have tømt det sidste drivhus. Vi skal også, have sat noget i gang med havet. Vi skal have høstet færdigt. Vi skal have hygget rigtig meget her. Vi har lidt langt foran os. Vi begynder lidt at være sådan, kan vide, om vi burde lave en mælkebesætning frem for det der. For det er ligesom, at de ikke rigtig laver noget multitas. Og så er der, ja, det kan vi jo lige se på et eller andet tidspunkt. Lige nu der tænker jeg bare, at vi skal have få høstet græsset her, og få samlet det op. Vi skal også over og lige have samlet chili peppers op for den sidste række, eller det sidste drivhus derovre. Og når det er gjort, så er vi ret langt. Så jeg håber snart, vi kan få råd til en ny mark, faktisk. Jeg gad godt at have en mark mere. Sådan så vi kan komme lidt, bruge lidt længere tid hvert år, fordi at det er ligesom egentlig meget rart, ikke hele tiden at skulle sove konstant de der mange måneder. Så den her fandme næsten også fyldt, altså. Lad os bare lige få fyldt den op, så vi kan komme videre. Så der. Lad os komme derover. Men den her, så der er også kommet et lille lager af mad her efterhånden. Det er jo godt. Det gik hurtigt. Sådan der. Det er satans. Sådan der. Cancel i. Okay. Sådan der. Skal vi lige over, og den kører der. Sådan der. Skal vi lige se, fordi vi mangler ikke, vi kan ikke have en der. Der er nok lige et par år mere før det der, det er helt fyldt. Men vi kan lige starte med at tømme den. Sådan der. Kommer lige et par stykker mere, fordi vi har så lang tid. Der. Nu kommer en der. Må jeg lige starte med det der. Kan jeg rykke den igen? Nej. Der er et eller andet, der ringer til os. Det er sandt. Irriterende, at den lige kommer sådan lidt senere. Der. Vi skal også have givet alting vand, inden vi gør noget som helst. Hvor meget vand har det egentlig? Jeg har stadig
og vand nok til at lige kunne klare sig i dagen ud i hvert fald. Sejt. Oh. Der. Yep. Og det er meget koncentreret arbejde, føler jeg. Kan den ikke godt lige være der? Og yderst irriterende. Det var satans. Okay, jeg skal lige hurtigt spænde den her fast. Sådan der. Godt. Ligner det også, den er ved at være tømt. Lad os lige få tømt det sidste herovre i her så. Det er fandme flot. Sådan der. Den er sgu da fyldt, den der. Sådan der. Fed, man. Og der er altså en, der lige kan holde fast i den der. Det kan godt være, at den lige skal stå lidt mere lige. Det gør den der. Den er færdig. Hvad med den her? Der går den 41%. Så lad os lige rykke lidt rundt. Lad os bare sætte den der. Lad os få havn i gang. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan der. Sådan der. Så har vi den her. Lad os lige køre over og hente et... Jeg kan faktisk godt, at vi skal tage den her på. Sådan der. Jeg skal noget for tømt den her majtasker. Det lyder som en god idé.
Og den er selvfølgelig helt deroppe. Nu må jeg bare lige køre ud i. Wow! Jeg tror ikke, vi kører derind. Nej. Shit. Nå, det tror jeg ikke, vi gør. Jeg skal køre over og tømme noget af den her i stedet for. Så er vi i gang her. Og ikke så meget her. Jeg ved ikke rigtig, om det giver mere. Hvad det gør. Vi kan starte med den her kilen her. Det er altid irriterende at køre på. Sådan der. Jeg tænker lige at få samlet lidt græs op her. Og så vender vi stærkt tilbage i næste episode. Vil ikke forsøge at like og subscribe, så vi kan spille lidt mere Farming Simulator sammen. Det er pisse hyggeligt, mand. Ha' en rigtig god dag.